Måneblomster af Sophus Michaelis. Ingen anden tør dem vække end den sagte, milde måne, hvor i blund bag hyldens hække deres hvide blomster blåne. Dette måneskin er drømme, kastet over hvide pander, øst i nattedybe strømme, som er gyldent grønne kander. Der er blomster, som er dagens, stærkt de grå ved solens flammer, suge lyset valmueblodigt, solen som et bryst dem ammer. Helianthus spejler solen, til dens gang på himlen lænket. Under aften har den modløst tungt mod jord sit åsyn sænket. Der er blomster, som er nattens, de er blege, måneblanke. I de åbne hvide kalke tyst de månelysede sanke. Groende fra nat til morgen, ranke de sig tyst en tomme. Blomsten falder slap i dvale, når den lyse nat er omme. Ak, i skønne natteblomster stukket glimtende pupiller. I ved dybe dunkle iris duften åbner sine kilder. Af mit eget hjerte skyder frem en blomst i måneskinnet. Den har aldrig solen sanset. Den tør ånde kun i mindet.